Hej. Jeg laver den her video, fordi jeg leder efter en fyr, jeg mødte for nogle måneder siden. Det var den 3. maj på Vinstuen, og jeg var i byen med en veninde, og vi faldt i snak. Du hed Anders, fortalte du, og du havde mørkt hår og lidt skæg, og så havde du sådan en ternet skjorte på, rød og blåternet, så vidt jeg husker. Vi faldt i snak, og vi snakkede rigtig godt sammen, og jeg synes faktisk, du var rigtig sød. Vi tog så hjem til mig senere på aftenen. Jeg har så fundet ud af, at jeg er gravid med dit barn. Og jeg ved godt, det her det er en super nederen måde at få det at vide på, men jeg ved jo ikke rigtig, hvordan jeg ellers skal få fat i dig. Jeg ved jo ingenting om dig. Jeg har været meget i tvivl, om jeg skulle beholde det her barn. Men det er jeg kommet frem til, det vil jeg gerne. Og jeg beder dig ikke om at tage noget ansvar for barnet. Jeg synes bare, du skal vide det. Jeg har tænkt meget over det, om jeg nu skulle prøve at finde dig. Men jeg synes, du skal vide det. Jeg håber også på, at den her video måske kunne nå ud til nogen, som kendte ham, som kender ham, eller bare har set ham, som ved, hvem han er. Som sagt, han hed Anders og havde mørkt hår, skæg. Omkring de 25 år, tror jeg. Han havde en ternet skjorte på. Jeg ved ikke, hvordan jeg ellers skal finde ham. Jeg ved ingenting. Jeg ved ikke engang, om han er her fra byen, eller hvor han bor. Altså, jeg ved ingenting. Så hvis I ved noget, så må I meget gerne skrive en kommentar til den her video. Optag.